tak fordi du har tilmeldt dig mit webinar. Du er sikkert i dag forvirret, usikker, frustreret. Du kan måske ikke finde ud af, om du skal blive i dit parforhold, eller om du skal gå. Du kan ikke finde ud af, hvad dine følelser er for din partner. Det er meget normalt. Og jeg håber, at det næste vil kunne give dig nogle idéer og nogle værktøjer til, hvordan du kommer videre. Jeg hedder Susanne Worm, og jeg arbejder som coach med speciale i mennesker i ubalance. Det vil sige mennesker, som står i en situation, hvor de overvejer en skilsmisse, eller de kan være midt i skilsmissen, eller de kan være kommet ud på den anden side, men uden at være landet ordentligt på deres egne fødder, og har svært ved at finde deres identitet. Og i kombination med alt det her, der er også ofte forbundet med et dårligt selvværd, som jeg også er med til at bygge op. Hvorfor siger jeg så, at jeg har forstand på det her? Det har jeg dels fordi jeg har mine egne erfaringer at trække på gennem et langt liv, og selv har været igennem skilsmisse, og jeg til dagligt arbejder med mennesker, som netop er i de her situationer. Og det er derfor, at jeg har samlet en masse af både egne og andres historier, som jeg vil dele, og som jeg håber, at du vil kunne få brug for at kunne gøre nogle ting lidt nemmere for dig, end de har været for mig, og du vil kunne undgå lidt og meget smerte på denne her måde. Og det jeg håber på, at du vil kunne få undervejs, det er at få nogle redskaber til at finde ud af, skal jeg blive i parforholdet, eller skal jeg gå? Og hvis jeg ikke vil blive i parforholdet, hvordan kommer jeg så videre? Hvordan takler jeg den situation? Og er der alligevel noget at bygge videre på? Hvad gør jeg så? Hvordan kommer jeg videre derfra? Og der vil også være nogle værktøjer til at gå ind og tage fat i parforholdet og få det genoplivet igen. Som sagt, så arbejder jeg med det til dagligt, og her er et par udtalelser fra tilfredse klienter, som har blandt andet her fra Annette, som har udtalt, at uden det jeg havde hjulpet hende med, så var hun ikke, hvor hun var i dag. Og fra den anden Annette, som også siger, at med min hjælp er hun kommet videre og kommet ud over det, som der stresser og presser hende. Og fra Anne Dorte, som også har nogle kommentarer til, hvorfor at netop min metode er god, fordi jeg er lyttende og anerkendende, lærer hende at prioritere sig selv og sine egne værdier. Men først lidt statistik. Vi ved jo alle sammen at høre i medierne, at skilsmisseraten i Danmark er på næsten 50%. Og det har også været kraftigt stigende over de sidste mange år. Så færre og færre af vores ægteskaber holder faktisk hele livet igennem. Og det er der en seniorforsker, som hedder Claus Mogensen, som har nogle holdninger til. Og han siger, at dels er det generelt for hele Europa, og dels så skyldes det, at vores ægteskaber ikke mere er så stærk en situation, som det var før. Plus, at det ikke er så tabubelagt mere at blive skilt. Det er ikke så stort et nederlag, selvom mange af jer synes, at det er det alligevel, men klart ikke, som det har været førhen, hvor det var i den grad tab af social status. Det er du slet ikke i dag. Men nu vil vi starte med en historie fra det virkelige liv. Og det er historien om Pia, som er gift med Jens, og de mødte hinanden for 15 år siden og blev meget forelsket. Hun blev rigtig forelsket i ham, fordi han var så rolig og velorganiseret og havde styr på alting, hvor hun var sådan lidt mere bohemagtig, og ja, det var sådan lidt tilfældigt det hele. Hun faldt simpelthen for den der ro og afbalancerethed. Så de blev forelsket og flyttede sammen i hendes lejlighed, og så blev hun gravid, og de flyttede i et hus. Og der gik ikke lang tid efter, så kom der barn nummer 2. Og det hele, det var jo dejligt og smukt i en årrække. Men så begyndte der så at gå hverdag i det. Hun manglede nogle udfordringer. Hun havde svært ved at se, om hun holdt hun af ham, men det var jo praktisk, og man gik jo ikke fra børnene, og det hele var sådan en lille smule leverpostejagtigt med lidt vanlig sex en gang imellem, og der var selvfølgelig hus, villa og vorhund, men ja, hun kedede sig, og så sker der jo det, som der nogle gange sker, at til en julefrokost, så kommer der et lille fejltrin, og hun er sammen med en af kollegaerne. Men det var så dejligt, så det bliver til 1 gang, det bliver til 2 gange, det bliver til flere gange. Og pludselig så stopper hun op en morgen og siger, hvad er det, der sker her? Jeg har jo simpelthen et forhold ved siden af mit ægteskab. Og hun bliver sådan helt, nærmest lidt forskrækket. Sætter sig ned og laver en status over sit eget liv. Hun er gift med Jens. Det er jo godt på mange måder, men hun keder sig, og der er ikke rigtig nok udfordringer. De laver ikke så meget, og hun kan simpelthen ikke rigtig finde ud af, jamen er det bare fordi hun er kommet i en eller anden midtvejskrise eller sådan noget, eller er der bare ikke mere, og har hun fortjent mere end det der lige er nu?
Og så er der jo så forholdet til elskeren. I starten, der var hun fuldstændig vildt benovet og vildt forelsket i ham, og var parat til at gå fra det hele. Men han holdt igen, og han fik så aldrig, han kunne aldrig rigtig finde ud af at gå for sin kone. Og efterhånden så blev det sådan også lidt mere til lidt mere dagligdag der. Altså de havde nogle gode timer sammen, men de dårlige timer med alt den dårlige samvittighed og savnet og de dårlige oplevelser, hun også havde med ham, det fyldte mere og mere. Blandt andet så havde de en situation sammen, hvor hun blev gravid, og hun var ret sikker på, at det var hans barn. Og han håndterede det, han var nærmest sådan, ligeglad. Han hjalp hende slet ikke med hverken at tage beslutninger om, at hun så fik en abort, eller hjælpe hende igennem. Hun stod helt alene med det. Så hun var sådan også usikker på, hvad føler jeg egentlig for ham? Og så var der jobbet. Hun havde været i jobbet i mange år, og havde været glad for det i rigtig, rigtig lang tid. Men dels så var der jo elskeren, som var der, og dels så havde hun for et par år siden fået en ny chef. Jamen altså, han var bare rigtig dårlig. Han tog al glæde og initiativ fra alt, hvad hun lavede. Så det var også sådan, det var heller ikke særlig rart at være der mere. Så der var ligesom ikke rigtig noget fristed for hende. Og så var der så ikke mindst, at hun havde en kronisk sygdom. Hun led af migræne, og det havde været stigende over de sidste mange år. Så hun tog mange piller, og hun havde det rigtig, rigtig slemt. Specielt når det var på sit værste, så kunne hun slet ikke være nogen steder. Men det var dog ikke alt i hendes liv, der var forfærdeligt, fordi hun havde sammen med Jens fået 2 rigtig dejlige unger. Og dem var hun glad for, at de var sunde og raske, og det fungerede rigtig fint med dem. Så alt var jo ikke dårligt. Men hun følte sig fastlåst. Hun følte, at hun var godt klar over, at det var hendes egen skyld på den måde, men hun følte sig fastlåst i et halvgodt, halvskidt ægteskab, i et halvdårligt forhold til elskeren, i dårligt arbejde, og en rigtig, rigtig stor utilfredshed med sig selv, fordi det hun gjorde, det var jo ikke okay, og hun havde hele tiden dårlig samvittighed. For hvad nu hvis det hele blev opdaget? Og så hun havde det bare helt vildt skidt. Hun var forvirret, fordi hvad skulle hun gøre? Altså hvordan skulle hun ændre på det her? Det var umuligt at komme ud af den situation, hun var i. Hun var frustreret, fordi manden kunne ikke råbe op, og elskeren, han var jo som han var. Og den dårlige samvittighed ikke mindst, ikke? Altså den fyldte jo også helt vildt meget, hele tiden. Altså overfor børnene, overfor ægtemanden, og sådan set også overfor elskeren. Så alt i hendes liv følte hun var kaos. Hun havde låst sig selv fast i det her kaos, hvor det var umuligt at komme videre. Så hun sad sådan lidt og tænkte, har jeg overhovedet fortjent noget anderledes og noget bedre? For hvis jeg gør et eller andet nu, hvis jeg handler nu, så gør jeg nogen mennesker kede af det, helt vildt kede af det. Enten er det ægtemanden og børnene, eller det er elskeren, eller det er arbejdet. Og der var hun sådan låst fast. Og det var her, at vores samarbejde startede. Fordi det galt om, det var at finde ud af at komme videre og starte på et nyt liv. Og den eneste måde at gøre det på, når der er så mange ting, som er i spil på én gang, det er at tage én ting ad gangen. Og det gjorde vi ved at skulle lære at komme ind til sig selv. Og det første, der var det allervigtigste, det var, at hun skulle komme ind og mærke efter hos sig selv. Jamen, hvad er det egentlig, jeg vil? Og det lyder som om, når jeg bare finder ud af det. Det er faktisk rigtig, rigtig svært, fordi det hele det var så meget kaos. Og hun havde jo prøvet i enorm lang tid at finde ud af, hvad er det, jeg vil? Hvem er det, er det elskeren, jeg vil have? Er det min ægtemand? Hvad er det, jeg vil? Når man presser sig selv og siger, jeg skal finde ud af det, så kan man ikke, for så kan man slet ikke mærke efter. Og føle sig jo noget mærkeligt noget. Man kan ikke bare sætte sig ned og sige, hvad føler jeg? Jo, man kan for sine børn, dem elsker man jo altid, men for andre, der er det rigtig svært. Og det er noget med, at det skal destilleres ud. Man skal have lov til det skal komme ud af sig selv, de følelser, om de er der eller ej. Og det arbejdede vi på at komme frem til, jamen elskeren, der var ikke mere i det. Altså det havde været en epoke, og det var overstået, så han røg ud i kulden. Og det kunne ikke gå hurtigt nok. Og kort efter, at de gjorde, det var ligesom, det lettede lidt. Men igen, så galt det om at finde ud af, hvad var det så, hun ville? Fordi hun havde jo haft ham, og han havde erstattet et eller andet, hun manglede. Og vi kom frem til sammen. Jamen ægtemanden, det var heller ikke nok. Der var ikke noget at bygge videre på. Så det hun også gjorde, det var, at hun flyttede os hjemmefra og blev skilt fra ægtemanden. Og så var der jo jobbet. Hun var jo på jobbet med en dårlig chef, og hvor elskeren jo også stadigvæk var. Men ved det, hun havde handlet nu på både elskeren og på sin ægtemand, så havde hun forøget sit selvværd helt vildt. Og hun var nu uden for alle de selvbebrejdelser, som hun havde haft tidligere. Så hun kunne begynde at tænke klart igen. Og det gjorde så, at hun tog at tage springet. Det var egentlig noget, som havde ligget og ulmet i rigtig mange år hos hende, men som hun bare i alle sine frustrationer ikke havde tilladt sig selv at føle. Og det var at gå for jobbet og blive selvstændig. Så hun tog simpelthen springet, og det var det bedste, hun havde gjort i mange, mange år.
Det der så også fulgte med, og det er nemlig meget sjovt, og det var at helbredet stille og roligt også begyndte at få det bedre. Og der er det, nu er jeg overhovedet ikke læge, og har heller ikke nogen overhovedet statistik for at kunne sige det her, men typisk hænger det sammen med, rigtig mange sygdomme vi har, det hænger sammen med, hvordan vi også har det mentalt. Og derfor, da hun begyndte at få det rigtig meget bedre ved både at have skibet ægtemand og elsker og jobbet, alt det som tyngede hende, jamen så begyndte det mentale pres fra hele hendes organisme og hendes krop, det begyndte også at lette, så hun fik det bare rigtig meget bedre. Hendes migræne gik ikke væk, men den kom på et niveau, som var meget mere tåleligt. 3 måneder efter, at vi startede vores forløb, var det en helt anden pige. Hun havde ingen ægtemand, hun havde ingen elsker, hun var afklaret med sig selv, havde fundet et nyt liv, hun havde ingen selvbebrejdelser, og hun havde fået et højere selvværd. Og så havde hun fået en ny jobglæde ved det, havde fundet ind til det, som hun allerhelst ville ved at blive selvstændig. Livet er en rejse, og der er masser af valg undervejs. Men nogle gange så er der så mange valg, så vi bliver totalt handlingslammet og ude af stand til at vælge noget som helst. Og det kan give store frustrationer og gøre, at vi bliver nærmest sådan panikslagne. Men det at gøre ingenting, det er faktisk også et valg. Var hun blevet i den situation med ægteskab og elsker og sådan noget i mange år endnu, så havde det jo også været et valg. Og det, der er det allervigtigste, det er at tage sig selv alvorligt. Pia startede sin rejse ved at komme ud af sin stilstand. Og ved at gå ind og definere, hvad er det, der er godt for mig. Og ved at gøre det, det lyder meget egoistisk, men i virkeligheden så er det mere egoistisk at blive der, hvor hun var, hvis hun havde gjort det. For det, hun gjorde her, det var, at hun frigav både sin ægtemand og sin elsker fra det bånd, som hun havde bundet dem. Og på en eller anden måde, så havde de jo begge to, eller alle tre, en fornemmelse af, at der var noget, der ikke var, som det skulle være. Og den samme fornemmelse har børnene også. De kan måske ikke sætte ord på det, men er også mere afklaret og har det bedre med sig selv og med verden og med begge sine forældre, når de kan mærke, at forældrene har det godt. Og desuden er der også den ting i det over for børnene, at hvis man sender et signal om, at du skal bare være du skal bare være i noget, som ikke er så godt. Det er jo et forfærdeligt signal at sende til sine børn. Hvis man i stedet for sender et signal om, du skal altid vælge med hjertet, du skal altid vælge kærligheden. Det er jo egentlig det, du selv ville gøre, hvis du skulle give godt råd til dine børn. Det var jo ikke at sige, at du skal finde dig i hvad som helst. Men det er, følg dit hjerte, også specielt i kærligheden. Så de overraskende resultater for Pia var, udover at hun fik et bedre selvværd og stolthed og en større glæde ved livet, det var faktisk også, at hun fandt sin gamle passion frem. Da hun var helt ung, der havde hun gerne ville tegne lidt og lave noget patchwork og forskellige ting. Og nu begyndte hun så at få overskud og tid til at male. Det var ikke fordi hun havde specielle evner for det, for det havde hun ikke, men det var sådan, det gav hende en ro og en glæde at gøre det. Og efterhånden så fandt hun også en ny kærlighed, som var den, der kunne give hende det, hun i virkeligheden havde søgt hele vejen igennem. Og det var ømhed og varme og gode samtaler. Så efterhånden så løsnede det hele op for Pia, og hun fik det liv, hun drømte om allerinderst inde. Hvor starter man? Ja, først så er det vigtigt at finde ud af, er der noget at bygge videre på. For er der det, så kæmp. Så kæmp for Guds skyld og få forholdet op at stå igen. Er der ikke noget kærlighed tilbage, er der ikke nogen varme følelser, så se at komme ud af det hurtigst muligt. Men det er ikke noget, man bare lige gør. Det er en proces. Det er lange overvejelser, og det er erkendelser om forskellige ting. Og det er noget af det, vi vil kigge på nu, lige eller gå. Så først så vil vi se på, er der noget at bygge videre på. Og der vil vi kigge på forskellige scenarier her, for at komme rundt om denne her problematik. For det ene er, hvad er det egentlig, der er galt? Er det fordi, vi ikke ser verden på samme måde? For når vi ser for eksempel en film i fjernsynet, så ser du den og oplever et udtryk på en måde, og din partner ser den på en anden måde. Det kan være en James Bond film, hvor han ser en masse dejlige damer og en masse action, og det du ser, det er så selve James Bond, og hvor dejlig han ser ud, og nogle af de flotte mænd, der er i. Så I ser hver især 2 forskellige ting. Og det gør, at det vi beskuer, vil altid blive analyseret på forskellige måder. Som for eksempel i det her billede. Både billedet af en gammel dame og en ung pige. Hvis du kigger lidt på det, kan du vende øjet til at se begge dele. Det er et billede, men der er 2 ting i det. Og sådan er det med mange ting. Der kan være mange flere view på mange andre ting også. Taler I rigtig sammen? Eller har du sådan en fornemmelse af, jeg bliver altid misforstået?
Han misforstår altid, hvad jeg siger, og får det drejet og ændret, så det hele det går i hårdknude. Eller han manipulerer med mig. Siger han et eller andet med, nå, hvorfor har du ikke overvejet at tage den blå bluse på der? Eller han vil altid give gode råd. Hvis du for eksempel kommer hjem en dag og bare er træt af dit arbejde, og bare har lyst til lige at læse af et eller andet, der er sket. Og det kan du så gøre, men så begynder han så at gå i løsningsmål. Fordi det elsker specielt mænd at gøre. Så vil de vil fikse det. Du skal bare gøre sådan, og hvorfor gør du ikke sådan? Og gør sådan her, ikke? Og nogle gange har man bare råd til, bare lyst til, lad mig bare lige komme af med det, og så er det fint nok, ikke? Eller også er der tavsheden. I har været op og diskutere med et eller andet, og ikke blevet enige, og jamen så er der mange parter, det kan dybest set både være manden og kvinden, som vælger tavsheden som våben. Og det er enerverende og ekstremt ødelæggende. Det kan også være det modsatte, skænderier, som er i det uendelige, og som bare er skænderier, og uenigheder, som bare aldrig bliver løst. Alt det her er selvfølgelig nogle irriterende ting, der er. Men hvis du dybest set elsker ham, så er det jo noget, der kan ordnes. Så er det noget, der gælder om at få lavet nogle spilleregler, få lavet noget om, så I taler anderledes til hinanden, så I ikke kommer ind på de samme dårlige vaner. Fordi det er egentlig at komme ind på nogle spor, hvor I ved, at det går galt. Og det er noget, der kan trænes ved hjælp af en coach, ved hjælp af andre ting, så man kan komme videre i livet. Men det dybe er, at I stadigvæk elsker hinanden. Så er det lidt ligesom toiletbrættet, der ikke bliver sat ned. Det kan fikses. Hvor er det din og jeres fokus er? Er det på børn og på hus og på vasketøj? Føler du dig lidt som et offer? Jamen, det er også mig, der ordner det hele. Agtigt. Er det på alle hans svagheder og uvaner og mangler? Er det, han altid sidder og stritter med hånden på en bestemt måde, eller smasker, når han spiser, og du er ved at blive sindssyg? Er det jalousi? Hvis det for eksempel er dig, der er meget jaloux på ham og den måde, han taler på med andre kvinder, så prøv engang lige at tænke og overveje det her, at den jalousi, du har, det er en tanke, som du selv har, og du er kun en tanke væk fra ikke at have den. Du vælger, om du er jaloux, så du kan selv ændre det ved at lade være med at tænke de negative tanker. Det manglende aktivitetsniveau, det kan sådan set både være dig, eller det kan være ham, som allerhelst vil sidde på sofaen og se fjernsyn, og den anden part ikke har lyst til det. Og det er også, det gør også, at der kommer en ubalance og en masse irritation. Også her, der gælder det om, jamen tag fat i tingene og få dem talt igennem og få lavet nogle nye spilleregler. Så altså for eksempel den med jalousien. Tal om det, så han er klar over, at du har det sådan, og hjælper dig med at komme over det, så du ikke behøver at have det. Så han i virkeligheden kan hjælpe dig på vej. Og ligesådan med de uvaner, der er. Det kunne jo være, hvis nu han sad og smaskede, han har gjort det i mange, mange år. Hvis I talte om det, han var slet ikke klar over det. Og det har været noget, som der har været i mange år. Men hvis I nu i talsætter det, så kan det være, at han kan ændre det. Så igen, hvis kærligheden er der, så kan man komme ud over det. Men der skal bare fokus på det. Så kommer det helt store spørgsmål. Elsker du din partner? Det er det, jeg vender tilbage til igen og igen. Hvis du elsker din partner, så kan alt fikses. Hvis ikke, så kan intet fikses. Og så enkelt er det i virkeligheden. For hvis ikke du elsker din partner, så nytter det ikke, at du siger til ham, jamen jeg elsker dig ikke, fordi du ikke slår toiletbrættet ned. Jeg elsker dig ikke, fordi du smasker. Jeg elsker dig ikke, fordi du ikke går ud ud og går en tur med hunden. Fordi hvis han gjorde det, vil du så elske ham? Det er jo ikke sådan, det hænger sammen. Og i virkeligheden, så har jeg også en lille historie netop omkring det, om Sanne, der var i et dårligt ægteskab, og havde meddelt sin mand, jamen hun ville skilles, hun elsker ham ikke mere. Og han blev så ulykkelig og sagde, men kan jeg ikke få en chance til? Giv mig en chance til. Og det sagde hun sådan, det var så okay. Og så spørger jeg hende så, jamen hvad skal der til for, at du begynder at elske ham igen? Hvad skal han gøre, for at du elsker ham igen? Og den tænkte hun lidt over og kom tilbage og sige, men der var ikke en løsning. Han havde jo påtaget sig en umulig opgave. Han kunne ikke få hende til at elske sig igen overhovedet, og hun elskede ham ikke. Og så er der bare ikke mere at gøre. Du kan ikke sige, at nu skal jeg blive forelsket min mand igen. Det kan man ikke. Sådan hænger verden desværre ikke sammen. Ellers så havde den rigtig meget været meget nemmere. Men det store spørgsmål er så, hvordan finder man ud af, om man elsker sin mand eller sin kone? Altså, som jeg sagde også i starten, så er det er ikke noget, man kan presse ud af sig selv, men det skal langsomt destilleres ud, for hvis man er enormt presset, så er det svært at vide. Men der er det her lille værktøj, som måske kan give et lille fingerpræg om det. Så prøv en gang at slappe helt af og overvej, at du hører nu, at din partner sætter nøglen i hoveddøren. Den følelse, du får,
Du ved, det er ham, der gør det. Den følelse, du får, hvordan er den? Er den, nej, nu er freden forbi, eller, det bliver godt. Og det samme her, du ser ham komme gående på gaden imod dig. Er det sådan en stolthed? Nu kommer min partner, det var dejligt, jeg skal lige se ham der. Han sender dig en sms. Altså den første tanke så også, hvad vil jeg nu brokse over? Eller er det en glæde? Nej, det var da dejligt, at jeg lige får en sms fra ham. Eller I til fest, og han kommer lige hen og rører dig på armen. De her tanker, som du får umiddelbart efter, du skal ikke begynde at tænke så meget over. Det er bare den første følelse, du får af dem. Hvordan er den? Og den kan give et fingerpræg om det ene og det andet. Fordi hvis du ikke begynder, der kan ikke gå lang tid, fordi så ryger du op i hovedet og begynder at tænke over alt muligt. Derfor det er den allerførste mikrosekunder, hvor du kan mærke, hvordan er det i de her situationer, lige når du ser ham, hører ham, mærker ham. Er du kommet frem til, jamen det er faktisk okay. Jeg elsker ham stadigvæk. Men der er jo nogle problemer. Så det allervigtigste, det er så at komme ind og tage fat i parforholdet, og begge to ønsker det. Det nytter ikke, det kun er dig, der ønsker det. I skal begge to virkelig, virkelig ønske det. Erkende, at I har nogle problemer, men I vil hinanden så enormt gerne. Og så tage fat og arbejde med dem. Og det er det, vi skal kigge lidt på nu. Der kan være en række forskellige ting, I kan gøre. Og det er, dybest set så er det banale ting, men der er meget her i livet, som er lidt banalt. Det ene kan være at glæde og overraske hinanden. Det kan være enten som her at invitere ham til Paris. Det behøver ikke at være helt så vanvittigt dyrt. Det kan også være en lækker middag, eller bare en flaske vin og 2 glas. Men bare det at overraske hinanden og gøre det betænksomt, så det er på hans præmisser. Det du gerne vil give ham, og det du ved, han godt kan lide. Det kan være noget så simpelt som at give plads til hinanden. For eksempel hvis han elsker at spille fodbold, eller spille på guitar, eller et eller andet, og du også gerne vil besøge veninder, eller lave noget hobby, så tillad hinanden at have den alenetid. For I har kendt hinanden i mange år, og så er det okay at få lov til at også samle lidt energi ved at komme væk fra hinanden. Og det kan være, når I er sammen, når I har fået børnene væk, ikke væk på den måde, men når de sover og ikke er der, så sørg for, når I taler sammen, så tal rigtig sammen. Kig på hinanden. Lad være med sådan, og sidde og kigge på iPad'en samtidig med, men tal dybt med hinanden. Se hinanden dybt i øjnene, og lyt efter, hvad den anden siger, og kommenter på det. Spørg ind til det. Fordi det er også en måde at sige, jeg lytter på, hvad du siger, og det betyder noget for mig, og jeg elsker dig. Der er også bare det at være kærester. Sørg for at få, det er ikke fordi børn altid skal væk, men sørg for at få noget tid til hinanden, og bare være kærester. Det kan være, som her et glas vin, det kan være, sørg for at have en weekend en gang imellem, hvor I får børnene passet et andet sted, eller I tager ud et sted, eller det kan være bare at gå i biograf. Bare det at være kærester som i gamle dage, det er rigtig, rigtig vigtigt for parforholdet. Og så igen, som vi var inde på tidligere, at nogle gange så vil han gerne fikse alle problemer. Og det gælder måske begge parter. Så når I taler sammen, og når den anden har brug for at læse af, så lyt og bare vær der. Så nærheden er det, der er det vigtigste, når din partner læser af. Og så er det også rigtig, rigtig vigtigt at grine sammen. Hvornår har du sidst grinet med din partner? Det kan også være om jer selv, eller om ting I lavede i gamle dage. Og det er okay at grine af hinanden, hvis det er på en sød og kærlig måde. Men gør det, for det er rigtig, rigtig livgivende. Og så kys og kærtegn hinanden. Og det er sådan, det gør vi da. Jamen rigtigt, det skal være de dybe kys, og I skal kysse hver dag, hver eneste dag. De der tantekysser, det er ikke godt nok. Det skal være et rigtig dybt og inderligt og kærligt kys. For det er også et signal om, at I elsker hinanden. Og en ting, der også kan være rigtig god, og som kan hjælpe at fjerne rigtig mange misforståelser, det er at lære hinandens kærlighedssprog. Og hvad er det så? Det har jeg taget med her på inspiration af Gary Chapmans bog, De 5 kærlighedssprog. Hvor det han taler om, det er, der er 5 måder, hvorpå vi selv kan se, og vi selv foretrækker at få tilkendegivelser af kærlighed på. Altså få kærlighedserklæringer. Og det er meget forskelligt fra person til person. Og vi kan have en eller flere af disse forskellige tilkendegivelser. Det kan være, hvis din ægtemand roser dig og siger, ej hvor ser du godt ud, og det er en sød bluse du har på, jamen så ved du, at når han siger det, så bliver du glad. Det er en kærlighedserklæring, når han siger det.
Det kan være, at han giver dig en gave. Og her der tænker jeg ikke på de store, fine gaver, men en lille ting, som han tager med hjem. Og det han tager med hjem, det er en ting, som han ved, du kan lide. Som er givet i betænksomhed, i kærlighed til dig. Hvis nu han ved, jamen det du allerbedst kan lide, det er bare en enkelt rød rose. Jamen så tager han sådan en med hjem en gang imellem. Og bare giver den, uden der skal være nogen anledning. Så ved du, det er en kærlighedserklæring. Og det er det, du sætter pris på. Det kan være fysisk berøring. At det, som der virkelig betyder noget for dig, det er den fysiske berøring, som er der hele tiden. Altså og den fysiske berøring kan også være, når I står og laver mad, at han lige ærer dig på skulderen, eller rører dig på armen, eller et eller andet. En tilkendegivelse af, at du er hans, og han er din. Det kan også være tid til hinanden, at I udelukker alt andet, og bare har tiden til hinanden, og dyrker hinanden. At det er også noget, der betyder rigtig meget mere for dig, end for eksempel at få en gave. Eller det kan også være begge dele. Det kan være en tjeneste. Det kan være, at I har delt det op af, og det måske var din tur til at lave mad i aften. Så gør han det for dig, fordi han ved, at lige præcis i dag, så er du træt, fordi du har haft en hård dag på arbejde. Så gør han det. Og det er jo, han gør dig jo han gør dig denne her tjeneste, og du ser den som en kærlighedserklæring. Og bliver varm om hjertet, fordi han gerne vil glæde dig på den måde. Og en eksempel på, hvordan så noget kan gå helt galt, når man netop ikke kender hinandens kærlighedssprog, det er Peter og Lone, hvor Peter, han ville så gerne glæde sin kone, så han havde sørget for at lave en rigtig lækker brunch søndag morgen med lækker bacon og æg og frisk kaffe og lækkert brød, og det hele var legnet op, og han går op og kalder på hende, og hun kommer ned, og hun bliver bare slet ikke glad for det. Fordi for hende så er det ikke det, hun tænder allermest på. Det er ikke det, hun bliver glad for. Det der farer ind i hovedet på hende, det er, nej, nu skal jeg bagefter, så skal jeg rydde op med alle de potter og pander, der står over i vask. Men det sjove er, at de kærlighedserklæringer, vi gerne vil give, det er det, som hvis ikke vi ved, hvad den anden gerne vil have, så giver vi det, vi selv gerne vil have. Så hvis hun havde ville glæde ham, så var det det, hun skulle have gjort til ham. Det, som i stedet for ville have været en kærlighedserklæring til hende, det var dybest set, at de havde haft tid sammen til bare at sidde og småsludre, og ikke uden at der var en hel masse mad involveret, men at de bare havde tid til hinanden, og at han så hende og anerkendte hende, og så i øvrigt også roste hende. Så der kan man gå helt galt i byen, så det er meget, meget vigtigt at lære hinandens kærlighedssprog at kende. Men er det slet ikke der, du er? Har du slet ikke de følelser for ham mere, men alligevel sidder fast og for dagen og vejen til at gå på bedst mulig måde? Så er det måske det, du gør i stedet for, at du har nogle andre ting, som ligesom giver dig glæde i hverdagen. Og det kan være hunden, eller det kan være elskeren, det kan være arbejdet, det kan være børnene, det kan være en hobby, eller det kan være veninderne og huset derhjemme. Måske sidder du lige i øjeblikket til, en af de her ting, eller flere af de her ting, er der faktisk det, jeg gør lige i øjeblikket. Jeg havde det på et tidspunkt, det lyder fuldstændig vanvittigt, jeg havde det på et tidspunkt sådan i mit ægteskab, at jeg manglede nærheden og kærligheden, og nogle gange, når jeg blev rigtig ked af det, så gik jeg udenfor, hvor vi havde en kanin stående, og så gik jeg ud og kælede med den. Og det var sådan, det var virkelig grotesk. Men det kan være svært, når man sidder fast, når man føler sig låst fast i en situation og komme videre. Men hvornår er det nok? Hvordan kommer man videre? Og det er nok, når det hele er uoverskueligt, og det hele er fastlåst, og man tænker, er der ikke mere til mig end det her? Så er det på tide at agere og komme videre. Eller finde ud af, hvad man skal. Finde ud af, om man skal videre, hvordan man kommer videre. Skilsmisse, det er jo løsningen, når man er låst fuldstændig fast. Så bliver man nødt til at komme videre på en eller anden måde. Men det er jo ikke noget, man bare lige beslutter fra den ene dag til den anden. Det er jo en proces, en længere eller kortere proces. Det er et valg, og det er en endelig løsning på nogle store problemer. Som så også i sidste ende giver en helt anden livsglæde og livskvalitet tilbage. Men i processen er det vigtigt, at man ikke er alene, men at man vender det med venner og familie, eller med en coach, som jo så vil være totalt upartisk og ikke have nogen andel i hverken dig eller din ægtemand. Og det man skal tænke på hele tiden, og som er rigtig svært, når man er midt i det er, at det eneste, som egentlig tæller, det eneste, som gør, at vi kan få et godt liv, det er, at vi sådan set skal være egoistiske og følge vores egne hjerter, vores eget intuition. For det er den eneste måde, vi kan finde ud af at gøre det rigtige. Hvis vi prøver at vælge, hvad der er det rigtige ved at bruge hovedet, og kun være oppe i hovedet, så bliver vi aldrig lykkelige.
ofte så vil vi komme frem til, hvis vi bruger hovedet, jamen det er mest praktisk at gøre sådan og sådan. Det er mest praktisk, at børnene bliver store, inden vi gør noget. Det er mest praktisk, at vi bliver boende i det her hus, indtil det bliver betalt ud. Det er mest praktisk at. Men det er ikke praktikken, vi bliver lykkelige af. Det er at følge vores følelser, og de følelser har vi bare ikke noget styr på. Der er rigtig mange overvejelser undervejs i denne her lange proces, der ofte er, når man begynder at overveje og opløse sit parforhold. Og noget af det første, det er, tør jeg? Kan jeg klare mig selv? Kan jeg finde ud af det her? Tør jeg springe ud fra 10 meter ved dem? Kan jeg finde ud af at sætte noget op på væggen? Kan jeg finde ud af at lave skat? Kan jeg finde ud af at gå til fester uden en ægtemand? Og der kan også komme sådan en ind, som må jeg? Og den kan komme, hvis selvværdet i parforholdet er blevet rigtig, rigtig skidt undervejs. Så kan den godt snige sig ind, og den er rigtig farlig, fordi ingen kan sige, at du må ikke dette og helt. Der kan være andre overvejelser, som er omgivelserne kan komme og sige, jamen I passer så godt sammen, så det er da noget pjat. Og dine følelser, tag nu at tage dig sammen. Altså, så slemt kan det da ikke være. Og vi har det heller ikke. Vi har det også fra tid til anden mindre godt, men sådan er det i livet. Det er ikke en dans på rosen. Du skal bare bide tænderne sammen, så bliver det godt igen. Men der er det rigtig vigtigt at forstå, at fordi andre accepterer middelmådighed, og de måske dybest set har kærligheden til hinanden, men de i hvert fald accepterer et eller andet middelmådigt, så er det jo ikke sikkert, at du skal gøre det. Hvis du ønsker at have et liv, hvor du er glad og har det godt med dig selv, og gør det, som du allerhelst ønsker og vil i livet, så skal du ikke bare lade dig trække ned af dine omgivelser, fordi de synes noget andet. Det kan lige så vel være, at de dybest set er lidt misundelige over, at du tør at tage springet. I stedet for, så vil de hellere holde dig tilbage, så du gør det samme som dem og lever middelmådigt. Så er der accepten og forståelsen fra venner og familie, hvor angsten kan være, jamen, hvad hvis de ikke vil forstå det? Hvad hvis de vender mig ryggen? Og dermed kommer så også angsten for ensomhed. Og den er tungtvejende, og den kan jeg selvfølgelig ikke sige, jamen den får du ikke, fordi på et eller andet tidspunkt, så kan vi alle sammen føle os alene, når vi er gået fra vores partner. Men du kan jo også sagtens være ensom i et parforhold. Og det der typisk sker, når man går hver til sit, det er, at der dukker pludselig andre muligheder op, som bare ikke var der før. Gamle venner vender tilbage, nye muligheder kommer, nye situationer, der er masser af forskellige portaler på nettet. Jeg tænker ikke nødvendigvis kun på datingportaler, men der er masser af sociale arrangementer, som er beregnet udelukkende for singler. Så der er masser af ting, du kan gøre for ikke at blive ensom. Så skal du erkende nogle forskellige ting. Du skal erkende, at nu der er en ny epoke, der starter. Du stopper noget, og der er noget nyt, der starter. Der er en familie, den oprindelige kernefamilie, den vil ændres, hvis I stadigvæk har børn boende hjemme. Den vil ændres til at blive noget nyt. Men der er en mulighed for, at det nye det bliver endnu bedre end det gamle. Erkend, at det er naturligt, at tingene udvikler sig. Erkend, at børnene de vokser også ud af blæen, og de lærer at gå, og de smider sutten. Alting ændres. Og verden ændrer sig jo også omkring os hele tiden. Så erkend, at det er naturligt, at tingene forandrer sig undervejs igennem hele livet. Du er jo heller ikke den samme, du var for 10, 20, 30 år siden. Og erkend det, at det er okay at ændre sig, og det hele det bevæger sig fremover. Vi er nu på vejs ende, og jeg håber, du sidder tilbage og føler, at det her webinar har ramt plet, og du har fået dels nogle gode idéer, har fået nogle værktøjer, og måske også nogle aha-oplevelser, og måske også følelsen af, jeg er jo ikke alene, der er jo andre, der også har levet igennem det her. Hvordan kommer du videre? Vil du bruge venner og familie, eller sidder du lidt og overvejer at bruge en coach? Det kunne for eksempel være mig, du kunne bruge som sparringspartner. Og det kunne du gøre dels fordi jeg er totalt upartisk. Jeg kender jo hverken dig eller din ægtemand. Og jeg har nogle metoder til og nogle værktøjer til at få dig til at komme ud med, hvad det er, der trykker dig. Hvad det er, du allerhelst vil. Hvad det er, der gør dig livsglad. Så du ikke kun kommer ud af noget dårligt, du har, ud af et dårligt ægteskab, dårligt parforhold, men også kommer videre og kommer ud på den anden side og finder frem til det mål, som er, hvad er det, der gør dig livsglad, og hjælper og støtter og skubber dig undervejs i processen til at komme derhen.